Langfredag er Jesu dødsdag. Mange har sikkert på langfredag været til gudstjeneste rundt omkring i landet. Her i Gudværkirke har både Mouritsen og jeg nu valgt at sende en hilsen og nogle tanker til vores menigheder. Vi vil begynde med at bede. Herre, vor Gud, du som styrer stjernernes gang, og alligevel er nær hos hver eneste af os, også nu, hvor vi alle går med ængstelse for den ledelse, som mange oplever. Du er den, vi kommer til, når vi føler os magtesløse. Vi beder dig om, at du vil printe det ind i vores hjerter, at om vi skal igennem ledelse og sorg, så går du med os, selvom mørket synes at omslutte os. Amen. Dødsdagen oplever vi, fordi Jesus måtte gå den vej. Det er vejen, han måtte gå for at vise, at kærligheden var stærkere end hadet. For at vise, at livet var stærkere end døden. Det er ikke så mærkeligt måske, når vi tænker på det, at langfredag på engelsk hedder Good Friday. For det blev til en god dag. Det var den vej, Jesus måtte gå. En digter har engang sagt og brugt som overskrift over sit liv: ak, hvor forandret. Sådan var det for Jesus. Han oplevede den store forandring fra Palmesøndags hyldest og til langfredags åen. Når vi ser på verden og livet omkring os, ja, så kunne vi også sige: ak, hvor forandret. For blot få uger siden syntes vi, at alt var muligt. At træerne næsten kunne vokse ind i himlen. Vi husker fra bibelshistorien om Babelstårnet. Det nåede ikke ind i himlen. Det gjorde vores træer heller ikke. Denne lille virus har forandret verden. Mange mennesker over hele verden har det svært i disse tider. Nogle kæmper med sygdom, ikke bare corona. Andre har økonomiske problemer. Problemer med at få dagligdagen til at hænge sammen. Ligesom lidelsen var en uforståelig del af Jesu liv. Han råbte jo, hvorfor? Sådan er lidelsen uforståelig for os. Hvorfor, spørger vi så ofte, også i denne tid her. Vi møder stadigvæk død, vold og splid. Det blev ikke løst ved Jesu lidelse langfredag. Man kunne tro, at Jesus havde taget den lidelse på sig, og så var det slut. Men sådan er det ikke. Man hører under tiden, at der bliver sagt: modgang gør stærk. Det er for billigt. Mange bukker under for modgang. Og dog, selv der må vi høre i dag, at Gud tager vores lidelse og tvivl alvorligt. Han går med os gennem mørket. Langfredag slutter med mørket for Jesus, sådan som den gør det for mange i dag. Mange af os, mange mennesker, må gå vejen via Dolorosa, men det ender ikke